spiller i Jason Runner. Velkommen tilbage til min verden. Jeg er faktisk lige på vej ud, fordi at jeg skal se, om jeg ikke kan finde noget mere jern. Der var ikke så meget jern nede i den mine, jeg havde på min ø, som jeg havde håbet på. Så nu smutter vi herover på den anden side for at se, om vi kan finde noget. Det kan også være, at jeg er heldig, at jeg kan finde nogle dyr, for eksempel. Jeg skulle gerne have lavet en rustning af, ja, som minimum af læder, i hvert fald. Bare lige til at beskytte mig en lille smule. Så nu prøver vi at tage på ekspedition her og se, hvad vi kan finde. Det fedeste ville være at finde en hule, som går rigtig langt ned til at starte med. Det ville da være et drømmescenarie. Og så skal vi også se, om vi kan finde en landsby. Så der er allerede en hule her, og der er i hvert fald kul. Kig, hvad der er herovre. Den kommer måske bare igennem bjerget, eller hvad? Vi kan da starte med at snuppe det kul, vi kan få. Kul, det har jeg heller ikke så meget af på øen. Så det bliver en af de ting, jeg i hvert fald skal bruge noget af. Kan vi ikke nå det derop? Det kan vi godt. Og lige det sidste. Så kan vi tage det med. Det ser lige det ser lige sådan ud. Så vil det ikke falde ned. Så skal jeg til at hoppe. Det gør vi bare. Eller også tager vi bare lige det her cobblestone med os. Jeg vil gerne lige have alt det her kul med. Og lige to stykker mere. Jeps. Sådan der. Går den bare herinde? Den går så meget. Den går bare herinde. Ja. Og mere kul der. Så tager lige to stykker her, så går jeg videre. Nu ser det meget fint ud på den her side. Det skal nok blive godt. Nu ser vi, om vi kan finde nogle spændende ting her. Det burde jo nærmest have bygget herovre, men så havde det jo ikke været en ø. Og der var der lige noget hund. Nu må der være hunde i nærheden. Nej, jeg skulle have taget kødben med, hvis jeg havde fundet hunden. Men det gjorde jeg ikke. Så nu med de her svampe her. Dem kan vi plante ned i, dem kan vi faktisk plante ned i det, jeg havde planlagt skulle være mine. Der er i hvert fald køer herovre. Dem ved jeg, at de spawner igen, så vi kan låne deres læder. Kom her. Fik vi læder ud af den? Det gjorde vi. Og jeg har lidt læder i forvejen, så det burde ikke være helt umuligt at lave noget læderarmer ud af det. Jeg har også lånt dit læder. Og det måtte jeg godt. Det var godt. Tak. Er der flere? Der var en der. Må jeg låne dit læder? Tak skal du have. Der var en der. Hej, ko. Må jeg låne dit læder også? Sådan noget som køer og får, grise og ting og sager, de spawner igen, hvis man bliver ved med at slå dem igen. Men jeg aner virkelig ikke, hvordan der går, før de spawner igen. Nogle blomster også. Dem har jeg heller ikke så mange af. En enkelt gris. Det giver lidt kød i hvert fald. Jeg vil faktisk godt finde flere får også. Jeg kunne godt tænke mig at lave en seng mere til venskabshuset for eksempel. Lidt for at dekorere det lidt. Hvad vej skal vi gå, mon? Det derovre, det var der, jeg kom fra, da jeg spawnede. Jeg sejlede herude. Så vi skal nok gå den her vej og kigge. Det var ikke en mine. Det gør den. Ja. Siden så videre har jeg kun fundet dyr. Vi skal også se, om vi kan finde... Og det ville være fedt, hvis vi kunne finde en...
en djungle for eksempel, fordi så kan vi være heldige at finde en ocelot, som vi kan få en kat også. Om ikke andet, så kan vi få nogle rigtig fede træer. Vi kan se noget heroppe fra. Det er ikke rigtig noget. Det ser faktisk ud til, at jeg skal prøve at smutte herned og kigge, hvad der er hernede. Det er bare et vandhul, eller hvad? Ja. Vi må se, hvis jeg kan hakke noget af det her, så kan det være, at vi kan få noget flint. Og det er ikke gravel, det skal vi have med en skål. Og noget flint, yes. Så kan vi lave en lighter. Og flinten steel, som det hedder. Om ikke andet, så kan jeg tage det her gravel med hjem, og så kan vi gøre det, at man gør det én gang til. Man kan blive ved, indtil man får det ud af det, man skal have ud af det. Vi kan godt få en mere. Mere. Der var en, der er. Så kan vi bruge den. Er det et hul derovre? Nej, det var det ikke. Er der slet ikke noget her? Og nogle bjerge derude af. Der må næsten være. Der må næsten være noget herude. Der er nogle køer på en lille bitte ø. De kan da give noget mere læder i hvert fald. Hvad er nu det derovre? Det derovre, det er en djungle. Der skal vi over. Så kan vi få kævebønder, og vi kan måske få en kat. Hvis jeg skal lave en fiskestang også, hvad for nu? Katte, dem skal man gøre tamme med fisk. Og det er faktisk ret svært. Jeg kan ikke skrue ned i vandet. Jeg skal gerne have læder, jo. Hvad med dig? Vi får dit læder også. Gør du ikke noget læder? Nej, jeg har 5 læder her. Jeg kan ikke huske, hvor meget jeg har derhjemme. Der er lava derovre. Det er jo meget rart at vide. Jeg har været så smart at tage min seng med. I tilfælde af, at det bliver nat. Som det nu nok gør lige om lidt. Nogle flere får. Og nogle flere køer. Det vil være super godt. Og flere køer. Jeg skal sige, måske jeg bare sige, hvad jeg skal have. En ravine, der var der også her. Og se, det er jo lige nøjagtigt det her, vi leder efter. Sådan noget her. Lur mig, om der ikke er jern hernede på bunden et eller andet sted. Det er jo slet ikke et dårligt sted. Skal jeg sådan set bare lige over på den anden side af det her. Uden at falde i helst. Vi gør det herfra. Godt. Det er meget heldigt. Så havde jeg mistet alt det, jeg lige havde fået. Det havde nok ikke været så sjovt. Hvor er nu de der køer af? Godt. Hvis jeg prøver lige at huske, hvor det her sted det er. Nå ja. Sådan der. Jeps. Hvis jeg kan prøve at huske, hvor det her sted det er, så kan jeg se, om jeg kan komme tilbage igen. Der var jo både. Jamen, det er jo vildt, men der er både en jungle, og der er den her ravine. Jeg kan faktisk se jern lige dernede. Det er jo helt perfekt, det her. Masser af kul. Vi ser, om vi kan se noget mere hernede. Der er også jern der. Perfekt. Nu mangler jeg bare en landsby. Jeg skal lige have sat min seng ned i hvert fald. Jeg mangler bare en landsby, fordi så kan jeg finde kartofler og sådan noget. Kartofler og gulerødder, det er det, jeg skal bruge til at kunne avle på mine dyr. Kartoflerne skal jeg ikke bruge til at avle på, men dem kan jeg bruge til mad i hvert fald. Hvordan kommer jeg nemmest derned uden at dø? Jeg tror ikke, jeg har lyst til at hoppe. Og det der vand der ser ikke ud, som om det er dybt nok, til jeg kan lande i det her fra. Eller hvad? Åh, tør jeg det? Så skal jeg gå herover. Så kan jeg hoppe hernede i, måske. Er det dybt nok? Det går nok ikke til at vurdere heroppefra. Skal vi prøve? Vi prøver. Ej, ej. Der var truet. Jeg troede godt nok lige, at jeg ville ramme ved siden af her. Ja,
creeper. Jeg skulle lige til at sige, der er garanteret creeper. Skal vi ikke bare springe i luften dernede, så? Det så godt nok også ud, som om du har lava dernede. Er der lava hernede? Ja, der er lava hernede. Shit. Men der er masser af jern. Og masser af zombier deroppe, kan jeg se. Hello. Hej. High five. Med et svær. Det er måske lidt unfair. Godt. Jeg tror bare, at det er her, jeg skal grave. Nu ser jeg, kan. Jeg skal lige have på. Ja. Vi napper det her, mens vi er her. Vi kan nok høre flere zombier. Jamen, det bliver nok overrasket en zombie. Yes, zombie med en skov. Men skoven får man så ikke. Nej. Det ville også have været snyd. Se, så mange fakler her heller ikke. Yes. Vi tjekker, om der er noget. Er der noget her? Det så ikke sådan ud. Nu tager jeg lige de to fakler her med. Lavaen giver faktisk okay lys. Jeg skal bare ikke ned i den lige nu. Jeg starter med det der, jeg kunne se herude. Der er noget deroppe, og der var noget længere hernede, ved jeg. Så hvis jeg lige tager og stabler mig op der. Det er måske lidt vildt. Jeg fik det i hvert fald stablet op. Så kan vi snuppe det her også. Jebsen. Så det var da slet ikke tosset at tage på ekspedition. Indtil videre har jeg da fået forholdsvis meget jern ud af det. Nu må se, jeg har 15 stykker indtil videre, og jeg har et stykke derhjemme i huset. Det er jo slet ikke tosset. Vi har alt det her med. Hvor var det mere? Derovre er der lidt selvfølgelig. Vi tager det med det samme, mens vi er her. Og så tror jeg faktisk, at jeg... Nej, der røg min hakke. Havde jeg en stenhakke mere? Det havde jeg ikke. Og jeg bruger min jernhakke. Jeg tror, når jeg er færdig med at hakke det her, som jeg lige kan finde her, så skal jeg tilbage til huset med det. Så det er i sikkerhed. Og så skal jeg herned igen, og så vil jeg den vej ned her. Og jeg skal lige have ved markere stedet med en fakkel. Den kan jeg se oppefra. Jeps. Så vi kunne svømme herover. Var det ikke noget med, at der var jern heroppe et sted også? Synes jeg. Det var der nemlig lige der. Så hvis vi lige gør sådan her. Vi tager det med. Det er da umiddelbart lige det sidste, jeg kan finde lige her omkring. Eller hvad? Ja, så er der kul selvfølgelig. Er noget herinde? Nå, det var mørkt. Vi kan lige prøve at kigge ned i den anden ende hernede for at se. Der er mini-zombie igen. Det var du. Jeg tror så, det der var det ikke der? Ah, de går nok svære at ramme, de små der. Ja. Er der mere jern her? Der er en hule herinde. Det havde jeg ikke lige set. Ah, man sidder lige lidt fast i det vand her. Så der er altså en creep eller noget. Ah, der var jern. Okay, så var det slet ikke tosset heller ikke. Kan vi se, hvor langt ned den går. Gå den her til. Gør den. Og der var ikke noget her. Det er lige lidt de der fakler værre for en sikkerheds skyld. Så. Yes. Og nu er der også ved at have forholdsvis meget af det. Jeg har 31 stykker af dem. Så. Nu er det svært bare lige ved at løbe tør for tid den her gang. Men vi ses i næste episode. Nu skal jeg vist lige stikke af for de der creeper der. Whoa. Hi. Hey. Hey. Hey.